Hej så alle sammen, og i dag vil jeg lave en lille video til nogle af mine venner, som der også laver YouTube. Jeg abonnerer, ja, I skal like og abonnere til Toby One kanal og Markas og Snørs kanal. De er rigtig gode YouTubere. Husk at abonnere til dem. I har 9 abonneringer. Og de skal have 20, inden sommerferien er slut. Så husk at gøre det. Tak, hvis I gør. Farvel.